Velkommen indenfor her i programmet, som hedder Kig Ind. Det er et program, hvor jeg tager pulsen på, jamen hvad er det alle, jeg ser, I går og bruger jeres dyrebare fritid på? Jamen det kan være alt mellem himmel og jord. Så tager vi et af emnerne op her i programmet, og ja, så kan vi alle sammen blive meget, meget klogere på, hvad det egentlig går ud på. Så derfor sidder du med en hobby, og du tænker, hold op, min hobby, den kunne godt kræve lidt mere fokus, eller ja, den kunne godt bruge lidt mere fokus, så andre folk, de ligesom kunne blive opmærksom på den. Ja, så kan du skrive til mig på jegensnablagenleje.dk, og ja, så kan det jo være, at du er den heldige, der kommer hen i studiet og være med i programmet her. I dag, ja, der skal vi have fat i noget, hvor man skal være lidt fingernem. Og man skal også have de rigtige materialer, og det er også noget, man kan gå med. Og hvad det er præcis taler om, ja, det kan vi se på skærmen. Det er jo smykker, vi skal tale om her i dag, og jeg har en person som her i studiet, som elsker det der med smykker og laver sin egen smykker osv. Så velkommen til dig, Kirsten Olesen. Ja, tak skal du have. Du har jo også smykker på i dag, kan jeg se. Så det er jo garanteret også nogen, du selv har lavet. Helt bestemt. Det er det selvfølgelig. Ja. Jeg tænkte, når jeg skulle herover, så var jeg næsten nødt til også at have nogle af mine egne smykker på. Ja, det er næsten et krav. Ja. Det må man sige. Men du starter lidt med det her via dit arbejde, ikke? Den her hobby på en eller anden måde, ikke? Ja, jo indirekte. Jeg var på en messe, hvor jeg var ude og kigge på alt muligt mellem himmel og jord. Og en af de stande, der var der, der kunne man så lave et vedhæng. Og jeg stod og kiggede på hende, der lavede det i slow motion, og tænkte, det går for langsomt, okay. Og det kan du før da også godt finde ud af. og efterfølgende kom jeg tilbage på skolen dagen efter, og var mægtig begejstret og sagde, nu skal I bare se alt det, jeg har lært at lave i går. Ja, fordi du arbejder på en skole, ikke? Jeg arbejder på en skole, ja, hvor jeg underviser i håndarbejde og billedkunst, så det ligger jo lige til venstre ben. Det ligger lige til højre ben, kan man sige. Ja. Men mine kolleger blev så begejstrede, de sagde, kan du ikke også lave en til mig? Og så startede jeg egentlig med at lave de vedhæng. Okay. Og det var rigtig hyggeligt og også sjovt, synes jeg. Så det var din vej lidt ind i den på den måde, kan man sige? Ja, på den, lige præcis i smykkerne. Ja. Indtil da havde jeg egentlig ikke lavet særlig meget i smykkerne. Nej. Men alligevel, så har du været sådan lidt kreativ gennem hele dit liv, har du ikke det? Jo, jeg er opvokset i en familie, hvor vi hed det til mellemnavn, stort set. Altså, så kan du jo ikke smutte udenom. Nej. Altså, du skulle jo være kreativ lige fra starten. Ja. Altså, jeg kommer fra en familie, hvor det at gøre det selv, ikke fordi det nødvendigvis altid blev billigere, men det blev i hvert fald i en udgave, som ingen andre havde. Noget personlighed? Ja, præcis. Ja. Altså, skræddersyet til den enkelte. Så det jeg ligesom vokser op med, det ligger i generne et eller andet. Så det er også noget med at lave sit eget tøj og sådan noget? Ja, ja. Min far har bygget de mest fantastiske møbler efter mål, med indhærk og plads til vandrør og hvad der ellers var. Og din mor har også lavet min noget? Min mor har syet tøj til mig, dengang jeg var barn altså, og teenager. Jeg gik altid lige præcis det tøj, jeg kunne tænke mig, og der var ikke nogen, der havde noget med til. Hvad sagde de så i skolen, når du kom i noget, som de andre ikke kunne få fat i? Blev de lidt misundelige, eller hvad gjorde de? Jeg tror, at tidens trend var, at der var mange mødre, der syede, men jeg tror egentlig, min var en af dem, der var bedst til det. Altså, okay. Fordi det var ikke sådan noget tilfældigt noget. Det var meget, det var meget unikt, også fordi hun bestemt ikke led af farveforskrækkelse. Det skulle ikke være mørkeblåt med pæn hvid krave. Det måtte godt være noget, der sprællede. Så jeg har haft mange sjove ting, og det har jeg så selv lavet efterfølgende også, selvfølgelig. Ja. Men nu her, den hobby, du har her, er det sådan, du mødes lidt med andre, der også har det samme hobby? Det gør man jo tit, når man har sådan et eller andet specielt. Gør man ikke det? Jo, indirekte og direkte. Jeg har en veninde, som jeg har leget med i en del år. Vi har leget med rigtig mange ting, og også det her. Mm. Så vi inspirerer hinanden, men jeg kender jo også andre, der laver smykker eller arbejder kreativt. Og man kan også inspirere hinanden, selvom man ikke arbejder i det samme materiale. Altså, ja. Hvis der er en, der maler, så kan jeg hente inspiration i hendes malerier, for eksempel, eller hvad det nu skal være. Du ser jeg ind imellem holder kurser for folk. Du har også dine egne kurser, faktisk. Det inspirerer også mig, når jeg ser, hvad kursisterne lige pludselig finder på. Og de kommer med ønsker om, jeg kunne godt tænke mig at lave, og så tænker jeg, ja,
og kan vide, hvordan vi så lige får det sat sammen. Så får du lige tankegangen lidt i gang der. Ja, altså det er en fed inspiration, det ja. At blive udfordret på det materiale, man sidder med ja. på brættet. Ja. Men er der så nogle gange, hvor du tænker, hold op, jamen, jeg ved faktisk ikke lige, hvordan jeg skal løse det her? Jo, det sker jævnligt. Men sådan, så prøver vi os frem. Altså, det med at finde løsningen, det kan godt blive sådan, ikke en besættelse, men det kan virkelig godt anspore mig, fordi det skal kunne lade sig gøre. Ja. Og hvis det kan lade sig gøre i den første udgave, så finder vi en anden måde at forløse det på. Og hvor mange er der tit til de her kurser? Sådan? Altså, det er jo ret ofte 55 plus, der kommer, ikke? Det er den modende. Men ja. Der er også samtidig ganske unge mennesker med. Okay. Det er jo også super fedt. Og så teenager og så videre. Jamen, de er en 8-10 stykker. Okay. Og det passer fint. Man skal kunne nå omkring folk. De skal kunne nå at have en fed oplevelse. Føle, at de går derfra med noget, som de er glade for. Mm. Og som de ikke vil gå ud og købe et eller andet sted. Ja. De skal virkelig gå derfra med oplevelsen af, at de har lavet noget lækkert, som lige passer til dem. Ja. Ja. Det er faktisk også det vigtigste, også i de smykker, jeg laver, at det skal være noget, som fremhæver det bedste. Og kamuflere det, vi gerne vil have kamufleret. Ja, og du har også den der mani med, at du vil gerne sige din ærlige mening til folk, når de skal have nogle smykker, ikke? Altså, hvad klæder dem og sådan nogle ting? Men hvordan tager folk din helt ærlige mening? Jamen, jeg har et par fif, fordi mange kvinder er rigtig gode til at finde farver, der klæder dem. Mm. Jeg havde en på besøg her forleden dag. Hun var fuldstændig klar på det. Okay. Og vi lavede den mest forrygende kæde til hende. Den er ikke spor farveforskrækket, og den kommer til at klæde hende så fedt. Men har du været ude for nogen, der sådan bliver lidt mopset, når du... Fordi kvinder, det skal jo trædes lidt varsomt, når man siger noget. Sådan er det i hvert fald for mænd. Altså når kvinder spørger mænd, hvad synes du om det her? Ja. Så kan man jo ikke sige sin ærlige mening, fordi det duer ikke. Fordi man skal jo sige hver gang, at det er det smukkeste, man nogensinde har set. Ja. For hvis man bare siger, at det er fint... Eller det er flot. Ja, så virker det. Så, jamen, det duer slet ikke. Nej, det gør det ikke. Altså, enten er det det værste, man set, eller også det bedste? Altså, der er jo to meget probate måder. Den ene, det er simpelthen at lade dem prøve en hel masse forskellige. Og så få deres fokus hen på, hvad der sker med med farven på smykket, når de får den på. Mm. Hvis man lægger en kæde med smykkesten hen over armen, så vil man på indersiden, så vil man meget ofte kunne se, hvilke sten, der får nyt liv af at komme på den hudfarve, og hvilke, der dør. Okay. Altså, du kan godt have en dame, der siger, jeg vil rigtig, rigtig gerne have sådan en i nogle blålige farver. Mm. Men bare fordi de skal være blålige, så er det ikke sikkert, at den blå, hun selv går efter, er den, der vil komme til at stråle på hende. Nej. Og når de har set tricket et par gange, at man finder noget, som ser meget bedre ud på dem, end det, de ellers selv gik efter som det sikre valg, så bliver de faktisk ikke særlig sure. De bliver faktisk det modsatte. Okay. De bliver faktisk nogle gange helt, altså sådan, nej, kan jeg gå med den kan her? Det er virkelig lade sig gøre. Altså, hvor man kan se den der... Ja. Hold da op, jeg ser godt nok godt ud med den her. Ja. Og få sådan en til at ende med at vælge den af kæderne, jeg kan se, bare gør det helt rigtigt. Så du har ikke været ude for det der med, at du kommer i en situation, hvor at personen har taget det meget negativt, og du ikke rigtig kunne redde det i land igen? Jamen, altså, sådan nogen kan man sikkert altid rende ind i, og nogle af dem, det er jo sådan nogle af dem, de køber ikke noget. Altså, de skal ikke have noget. Nej. Altså, så enkelt er det. Okay. Men det hører til sjældenhederne. Jeg har fået lukket folk ud i nogle vilde ting ind imellem. Ja. Altså, vi skal jo se nogle klip. Ja. Du har taget et klip med. Og hvad er det, vi skal se den her gang? Jamen, vi skal se en hver kvindes drøm. Der er mange kvinder, der gerne vil se det nu. Ja, for 3 år siden, der bestemte vi os for, eller sagt, min mand og jeg bestemte os for, at... jeg kunne nok ikke blive ved med at være inde i huset med det hele. Nej. Selvom vi har et stort hus. Ja. Og enten så skulle vi flytte, og så skulle vi finde et sted, hvor der var plads til, at jeg kunne holde kurser, og have alle mine ting frem hele tiden, ikke skulle pakke det frem og tilbage hele tiden. Eller også skulle bygge noget. Ja. Så vi endte med at få et firma til at tegne og bygge et annex,
på 24 kvadratmeter, som jeg har ude i haven. Okay. Og det er faktisk en tur ind i mit kombineret værksted og kursushus og butik. Okay. Vi skal have sådan lige en lille rundtur. Jamen, så kan jeg se, at her kommer en lille rundvisning. Her kom vi så på en lille rundvisning. Og der er jo noget med, at du designer folks smykker, kan man sige. Det har du jo sådan set været lidt inde på her. Men hvordan er det? Altså, det er det der med, om man kigger på, om det passer til personen eller hvad. Eller er der noget med, at også de kommer med nogle smykker, som er brugte, som de har måske arvet eller et eller andet, og så giver du et nyt liv? Ja. Altså dels så kan man komme, fordi man har eksempelvis et eller andet, man gerne vil have til at passe til noget, eller en lejlighed, eller en person, som man gerne vil give et personligt smykke. Hmm. Og så sætter vi os ofte og kigger på, om vi kan lave det i fællesskab, eller at jeg har noget allerede, hvor de bare forelsker sig med det samme. Ja. Men der kommer også nogen ind imellem med nogle smykker, som halskæder eller andet, som har ligget i skufferne i mange år, enten at gå i stykker, eller de bruger dem ikke. Og så kommer de, og så siger jeg, det er ånden, vi splitter det ad, og så ser vi, hvad der kommer ud af det. Og det er mega skægt, og både at sidde med de der sten, som er gamle, og som har en historie i hånden, og så få det til at blive til noget, som stadigvæk har historien med sig, men som også er en ny fortolkning, og som den nye ejeren forhåbentlig kommer til virkelig at bruge. Ja. Både på grund af historien, men også fordi den kommer til at passe til dem. Ja, ja. Der var en dame for et halvt års tid siden, der kom med nogle fantastiske agater. De var simpelthen så smukke. Men de var gule, og et eller andet sted, så var den bare pæn. Ja. Og der var for lang. Og inden hun gik derfra, så havde hun fået en halskæde, der stadigvæk var gul, men lige med et par pift rundt omkring, som gjorde, at den var noget helt moderne, og så fik hun resten af den til et armbånd, der fik et matchende pift. Så hun fik nærmest et nyt smykke? Hun fik et helt nyt smykke ud af noget, der lå. Og det rygtes, altså der er flere og flere, der kommer forbi med noget, som de godt lige vil have, om jeg ikke lige kunne gøre et eller andet. Ja, ja. Men det er jo også fantastisk, at man så lige kan give det noget nyt liv og så videre, ikke også? Ja, især fordi det jo foregår i en dialog med den, som skal bære smykkerne. Ja, ja, selvfølgelig. Det er jo de færreste, der kan gå ind i en hvilken som helst forretning og få et eller andet, som lige præcis passer til den person, der skal have det. Ja. Og jeg synes, det er nok noget af det allerfedeste ved det her. Men nu er det jo nok også noget, som vi lige skal ind på her, og det er jo måske noget, at nogle af seerne måske kunne misforstå lidt. Men du eksperimenterer faktisk også med gummi. Ja, det gør jeg. Når jeg rigtig skal lege, så går jeg i gummi. Ja, det er jo det. Ikke fordi jeg har det på, men jo, det har jeg så egentlig også. Men det er kun små dele af det. De sten, jeg arbejder med, det er jo halvledet sten og metaldele, forsølvede dele og stål og lignende. Og de binder et eller andet sted på grund af farverne. Mm. Men det sorte gummi, det kan man forme på en helt anden måde. Man kan lave nogle meget grafiske smykker ud af det. Man kan lave nogle meget stringente ting. Mm. Meget enkle ting, som også er meget funktionelle. Mm. Armbånd, hvor der er ganske tynde gummisnører i, som kan med elastik, og så kan man tage dem om armen. Og hvis man bliver træt af at have dem der, så kan man bruge den som en halskæde i stedet for. Ja, ja.
eller smykker, ligesom det, som der noget, det vil jeg ligger på bordet, ja. Her, hvor det i sig selv bare er en helt, helt enkel, meget, meget, meget hverdags til bryllup, brand og begravelse. Og hvis man så ønsker at gøre noget ved den, så er der en lille dimser, sådan så man kan sætte vedhæng på. Man kan sætte lige det på, der man passer den dag. Man lige vil have den dag. Ja. Så man kan sådan set, man kan sige, at det smykke, det kan komme til at se ud på mange forskellige måder. Ja, det kan nemlig præcis. Og når vi nu snakker om de her, nu er den blevet væk igen. Ja, det er jo det er ikke sådan, at holde styr på det. Når jeg snakker om virkelig at lege med gummiet, så er det her en af de gange, hvor jeg virkelig har leget, hvor det var sådan en sommerlejr, legegruppe, hvor vi arbejdede med gummi. Okay. Og det her, det er så trailerslangen, som er lavet til en fugl. Okay. Og der bliver det sådan noget med at finde ud af, kan man egentlig få det her til at hænge sammen, og få det til at se ud, som man vil have det. Ja. Men hvad er det så, der fascinerer dig så meget ved det her? Jamen, det er en anden måde at male på, tænker jeg på den ene side. Jeg er ikke en stor maler, jeg bliver heller aldrig maler, selvom jeg underviser i det. Ja. Jeg kan godt teknisk, men jeg har ikke sådan en anden passion, hvor der er noget, jeg skal have udtrykt. Jeg kan godt lide at lave noget, som er unikt til andre, som på den måde bliver unikke. Jeg kan godt lide... Så du giver lige et præg til andre mennesker, kan man sige. Ja. Dit præg til dem. Ja. Ja. Jeg kan godt lide at se den glæde, smykkerne giver. De giver personen. Ja. Jeg kan godt lide de der koner, der er lidt ældre damer. Der bliver frisket op. Og i 70'erne, der, som jeg siger, man får lige fokus væk fra rynkerne. Ja, ja. De ryger lige hernede i stedet for. Og også når man møder dem igen, hvor de så kommer og siger, ja, jeg havde den lige på. Ja, ja. Og så spurgte de, hvor har du så købt den halskæde? Og så siger hun, jamen det kan I godt glemme, for hun laver ikke to, der er ens. Nej. Og det er måske også det, ikke at lave to, der er ens. Ja, det hele det bliver unikt, kan man sige, på hver sin måde. Det kan godt være, at der er noget, der ligner lidt, men det er aldrig 100% ens. Aldrig 100% ens. Du har taget flere klip med. Vi skal underholde seerne med en af dine klip. Og hvad skal vi se på skærmen nu? Jeg synes, vi skal se nogle af alle de materialer, jeg har. Ja. Og det er ikke så lidt igen. Nej, det vil jeg godt tro. Jamen, så lad os da lige komme ind i den verden her på skærmen. Man må sige, at der er nok at vælge mellem af materialer, men hvor får du de her materialer fra? Jamen, i tidernes morgen, der startede jeg med at købe herhjemme. Mm. Det gør jeg også. En del af mine materialer køber jeg også ved danske producenter eller danske forhandlere. Mm. Men på et eller andet tidspunkt, så opdagede jeg eBay's herligheder. I første omgang var det godt nok QXL, men da jeg først havde fundet ud af, hvad eBay kunne, så kan man virkelig bruge rigtig mange timer på at sidde og lede og lede og lede og lede. Og der er selvfølgelig gået sport i både at få fundet noget, som er anderledes, og som jeg ikke kan købe på hjemme, og noget, som jeg mangler. Jeg mangler næsten altid noget, hvis man spørger min mand. Du bliver draget af mere og vil have mere. Altså, hvis man finder noget, som er rigtig, rigtig lækkert, så slår man jo til. Ja. Og ellers andre steder. Altså der er mange steder, hvor man kan finde ting. Jeg har også samtidig købt, når jeg har været i udlandet, hvis jeg er faldet over noget. Ja. Vi var i Peru i sommer, hvor jeg havde gjort mig store forhåbninger om alt det, jeg skulle have med hjem. Ja. Der blev jeg klogere, men jeg fandt noget helt fantastisk inde i en
sådan lidt skummelt bazarområde inde okay. helt i et hjørne, ja. Fordi vores medrejsende havde sagt, derinde er der sten. Og det var der også, der bare ikke huller i dem. Nå. Det vil sige, at jeg skulle til selv at bore dem ud, det gjorde jeg ikke. Men over det ene hjørne, ja. Helt sådan op i mørket, der hang der en kæde. Okay. Det hedder en streng, sådan noget. Mm. Og vi havde været på museet i Cusco og havde set deres udstillinger der. Og en af montrene, der havde der været en fantastisk, mægtig gammel halskæde, der var lavet med en sten, en lokal sten fra Peru, der hedder Cusco-Cola. Ja. Og så rav. Oh, ja. Og det rav havde, kunne jeg se, det havde godt nok en anden farve end det, vi har herhjemme. Mm. Så der hang sådan en streng af rav. Okay. Og det er fuldstændig bleggult, altså ikke som meget, meget, meget utrolig tynd kamilleting nærmest. Åh, oh, okay. Og det er stillehavsrav, og jeg lod som om, jeg ikke var særlig interesseret i den, men sådan spurgte om den der også var til salg, så det var den der. Ja, så fik du den billig. jeg tror, jeg gjorde et godt køb. Okay. Men jeg køber, når jeg ser noget. Jeg kan også godt finde på at købe noget på loppemarkedet og genbrugsforretninger, hvis der hænger noget godt. Du kommer hele vejen rundt. Men du har faktisk også taget klip af med, hvor du sidder og laver en af de her ting. Ja. Jeg har taget klip af, hvordan den her er blevet lavet frem og tilbage. Ja. Jeg startede nok ud med, at det var cirka sådan, den skulle være. Mm. Men når jeg sidder med en kæde som den der, så gør jeg normalt det, at jeg går ind og skifter nogle af stenene ud, okay. skifter farve på noget af det, ja, ja. For at se, hvad der sker. For farverne de gør meget. Ændrer, altså deres, hvor meget modspil de giver hinanden, ændrer sig. Okay. Helt ubeskriveligt meget. En kæde, der kan stå og sprælle vildt, kan falde fuldstændig til ro og blive uinteressant eller kedelig eller dårlig decideret, hvis man bytter ud med den. Okay. Og i klippet der kan man så se, hvordan jeg prøver mig frem med nogle farver. Ja. Og så ender den altså som der. Lad os da lige se det her på skærmen. Jamen, så fik vi da et lille indblik i, hvordan man gør. Og det er jo dejligt, kan man roligt sige. Og hvad var det? Der var også et lille klip på her til sidst også. Ja. Og det er den her kæde herovre, som er sådan en blanding af... Altså, det er en af de her modeller, hvor man både kan bruge den som armbånd, og så kan man også tage den bare rundt om halsen. Det er meget smart, især hvis man er kvinde, fordi når man så er i køkkenet, og står der og lige skal hænderne ned i noget, og så har man armbånd på, så kan man tage den om halsen. Og, nemlig. Og hvis man skal et eller andet, så den ikke blaffer frem og tilbage, så kan man tage den der. Det er super godt. Så det er det der med, at det skal kunne
mere end bare lige at være en ting. Ja, det er jo det. Det er jo det. Men hvad er din største udfordring i hele det her? Jamen, nogle gange, så er det jo at også forny sig. Det at blive, ja, så man ikke kommer til at køre i den samme tromrum. Så man ikke selv begynder at kede sig et eller andet sted. Mm. Altså, man skal hele tiden have nye inspirationskilder, ja. Modeller, også nye materialer, ja. Ind imellem. Ja. Nu nævnte jeg, at nu jeg får noget horn. Ja. Hjem her om noget tid, fordi jeg synes, farven og strukturen er meget lækker. Det vil også gøre nogle ting noget let at bære, i stedet for, fordi det ikke vejer så meget. Ja. Men hvad er det sværeste at lære i det her? Hvis der sidder nogen ser det ud og tænker, jamen, kan jeg finde ud af det her? Alle kan finde ud af det. Det okay. er stensikkert. Ja. Jeg vil sige, jeg tror, det jeg har bakset mest med, fordi jeg har ikke gået på kurser eller noget som helst i det. Men på et tidspunkt, så skulle jeg lære at lave øreringe. Og der laver man med sådan en lille stav i sølv. Og så skal den drejes med sådan en spidstang. Ja. Og der tydede jeg til YouTube. Og en meget, meget irriterende amerikansk dame, der sad. Men efter at have siddet og kigget på den en halv times tid, så begyndte det at køre. Så lærte du lige tricket. Når jeg så har kursister, så i stedet for at kaste dem ud i nederlag på nederlag på nederlag, fordi det er dybt deprimerende, så får de sådan noget vindseltråd, altså sådan noget næsten gratis noget. Og så siger jeg, nu øver du det her rigtig mange gange, og nu sætter du en perl på, så drejer du og klipper af. Og så klipper du den af og sætter perl på, drejer og klipper af, indtil den kører. Og når du så kører, så laver du øreringene. Ja, okay. Så der er det jo så en fordel at være lærer, når man godt ved, når noget er svært, hvordan man så får det gjort nemmere. Ja, nemlig, ja. Men jeg kunne også forestille mig lige her på falderæbet, du bruger garanteret lidt penge på det. Hvor meget fyrer du af i måneden på din hobby her? Bare sådan lige hurtigt. Nu er jeg så heldig, at jeg betaler skat af det. Jeg bruger penge på det. Ja. Ikke så mange, som jeg har gjort. Nej. Og jeg tør ikke fortælle, hvad jeg har stående i lager. Så. Men 200-300 kroner. Så det er ikke så galt. Det er ikke så galt. Det er en billig hobby, ja. Ja. Kirsten, du skal have tusind tak, fordi du er medvirket i mit program. Ja. Nu er jeg sikker på, at seerne har fået et godt og grundigt indblik i lige den her verden med at lave smykker. Ja. Så tak for det. Ja, i lige måde. Og til alle jer seere, måske skal I gang med det her, så I kan få brugt hænderne lidt og måske få nogle flotte farverige smykker på. Men husk nu på, jeg er på skærmen i næste uge igen, samme tid, samme sted. Så hold jer munter, pas rigtig godt på hinanden og jeg smykker. Vi ses. Hej hej. Nå, Kirsten, det gik godt. Ja, det var da rigtig hyggeligt. Ja, det må man sige. Ja. Nu har jeg jo altid godt råd til folk. Det er jo sådan nogle råd, som man virkelig kan bruge til noget. Fordi det er jo noget, der kræver lidt, at man lægger hovedet i blød. Og nu var du jo faktisk lidt inde på det der med pladsmangel og sådan nogle ting. Så jeg har jo tænkt lidt med dig, at dine smykker hjemme på dit hus, rundt i tagranden, der skal du simpelthen have smykker til at hænge ned fra tagranden hele vejen rundt om huset, ikke også? Det vil se flot ud. Ja. Så skal du have malet dit hus med sådan en flot blå skrift, hvor der står, skal du være en af de fine, så har jeg smykkerne, der kan blive dine. Kan du godt se? Ja. Så vil altså, folk jeg tror faktisk, den sidste dag, den vil være rigtig god, fordi der kunne man lige male op på taget. Så kunne man, jeg kender en, der flyver med droner. Ja. Så kunne han simpelthen lige lave en lille videoklip der. Det er nemlig det. Det må du i gang med. Skal vi lige skåle for dit kommende hus? Ja. Skål.